Hvad så, Tom, og velkommen til Minecraft Let's Play episode 2. Ja. Jeg har ikke lige, hvad nu det hedder, facecam på i dag, men jeg tænker bare, det er fint nok. Men lad os bare lige, det er længe siden, så jeg skal lige huske, hvad jeg har fået og sådan noget. Så jeg har i hvert fald nogle spader og sådan noget. Så lige det var et meget fint sted med birketræer og sådan noget. Jeg fik lavet et hus, men jo, nu kan vi lade, jeg tror vi ledte efter får, og vi fik endelig noget uld, så nu kan vi lave en seng. Nej, det skal være en farvet seng, nej. Hvis man kunne det kunne være fedt. Vi sover herhen i hjørnet. Nej, vi sover derhen. Sådan der. Så okay. Vi skal have nok noget mine i den her episode. Ja. Noget lava derhen og sådan noget. Det skal vi ikke. Vi skal have noget mine. Undskyld for, at jeg ikke har uploadet i lang tid. Altså, jeg har haft lyst til at uploade, men så tænkte jeg har lige fundet et godt spil, og så tænkte jeg, okay. Jeg har et spil. Jeg har recordet en video. Den har jeg bare ikke, det er noget med Roblox. Den har bare ikke lagt ud endnu. Jeg har fået for doven til at redigere lige ved siden. Så jeg har ikke redigeret lige. Jeg har ikke redigeret den endnu, så den kommer måske ud. Ja, det kommer måske. Vi skal nok også finde... vi skal også finde hjem, så... Altså... Der ligger nogle æg, der er grisebasser. Det er en god mad. Undskyld, grisebasser. Jeg tror nok, der ligger noget musik i baggrunden for... Nej, det skulle lige meget. Det gør måske. Ja, det vidste ikke engang, hvad jeg mener. Det er lige meget. Okay, det er lige meget. Jeg vil gerne give et shout-out til min musiklærer. Han laver musik. Ja, det er derfor, han er en musiklærer, og ja. Han hedder Mikkel Tit. Og han har en anden profil, en anden YouTube-kanal, hvor han laver Minecraft Let's Play, og jeg synes, det var meget spændende, så jeg synes, I skal gå ind og se den. Altså, det synes jeg nok. Men altså, dem, der ser med her nu, er sikkert bare nogen fra min klasse. For eksempel Smilla, tror jeg nok. Hun så i hvert fald med i den sidste. Okay. Jeg er altså med i sådan en Snapchat-gruppe, hvor der kommer mig, der er en dreng med i. Altså, jeg bliver bare spammet totalt meget. Det er mega sjovt. Det er okay. Det er fint nok. Jeg synes, det er sjovt. Ja, jeg synes bare, det er sjovt at se, hvad I laver og sådan. I forhold til... Jeg har ikke rigtig noget at slå op, fordi... Jeg laver ikke rigtig andet end at game. I dag skal jeg noget. Jeg skal i hvert fald ind og besøge min oldemor. Ja. Men glædelig lørdag. Altså jeg recorder det her i hvert fald på lørdag. Eller om lørdagen. Den kommer sikkert ud på søndag. Eller i morgen. Eller mindre jeg ikke gider redigere det. Lille pinde. Og lave lidt fakler. Jeg skulle nok have taget lidt mere træ med. Der. Skål. Okay, der er mere kul. Jeg tror ikke, vi behøver mere lige nu. Og jern.
Og vi har jern lige der, vi har været nede i mine, og det glemte jeg helt. Nå, okay, skal vi så lige lave... Måske skal vi lave lidt... vi har ikke nok... vi er nødt til at gå om på op for noget træ, fordi... Jeg har helt glemt det. Så... Det gør vi lige... Jeg håber, vi kan finde vej op og finde vores hus igen. For det vil være lidt rigtigt, hvis vi kunne. Så. Okay. Ja, det er godt. Altså, vi får nok noget jernrustning og sådan noget. Altså Mikkel, han har lavet noget... Han har lavet redigering på, hvad det hedder, det gammelfar slagter kører. Episode 4. Ej, jeg synes, så er der den der, den der musik. Nej, det var ikke engang, det kan jeg ikke engang huske selv. Det var. Jeg kan huske, Mikkel han sagde, det var fra en film, som hed Psycho. Så kan jeg ikke huske mere. Okay. Jeg har bare lyst til at bande lige nu. Jeg tror, vi er meget langt nede, og jeg tror ikke, vi kan finde tilbage. Jeg skal lige se. Er det F3 eller det er F3? Okay, vi er 29 blokke nede. Så det er ret langt nede. Okay, jeg tror vi prøver at gå op nu, fordi det er også bare når vi er nede i mine, så er det sådan lidt rip op. Og vi hakker, og det er guld. Jeg har ikke brug for guld nemlig. Jeg tager noget mere jern. Hvordan kan jeg være så dum og glemme en... Altså... Og glemme crafting. En crafting table. Så, nu går vi op. Min hakke er også ved at falde ud. Okay, var det... Ja, det var heroppe, vi kom fra. Ja. Undskyld, hvis I kan høre mit tastatur eller mus. Det tror jeg ikke, I kan. Jeg har nemlig fået en ny mikrofon. Så jeg tror, det er bedre lyd end den gamle. Og der kunne man høre meget ved tastatur meget. Så. Vi har allerede fundet op. Det var fedt. Så. Cool. Vi tager noget mere cool, så. Så har vi også XP for os. Det er dejligt. Så vi kan komme højere level. Vi skal også enchante og sådan noget. Der gik min hakke. Så vi skal også bruge en masse skin. Sådan der. Det er den sø. Ja, der er huset. Okay, det er godt. Vi kan nå lige at hakke lidt træer. Sådan der. Okay. Så. Okay. Så har vi ret meget træ nu. Okay. Okay, sådan der. Okay.
Nu vi burde nok lave en kiste. Jeg laver lige en crafting table, så jeg kan komme ned, når vi kommer ned i minen igen. Sådan der. Så lidt det kul i. Okay. Sådan der. Fedt. Okay. Okay, jeg skulle bare lige finde ud af, hvordan jeg lige går ud på pause. Og det var bare musik i baggrunden. Jeg har en lille tøb lige nu. Okay, så. Sådan der. Okay. Nu kan vi lave jernhakke. Vi skal nok have lidt flowers, hvad jeg sige. Nogle blomster. Bare lige. Kan man ikke sætte noget der? Nå, der er en fakkel der. Det vil jeg lige. Sådan der. Okay, vi skal også lave et sværd. Vi laver også bare lige lidt flere pinde. Så. Okay. Jeg skal lige rykke ind på min stol. Okay. Hvad mere? Vi skal lave en økse, ja. Sådan der, okay. Vi skal nok også begynde at så lidt. Vi skal også lige have en spade. Lige lave en kiste. Okay. Okay. Hvad mange? Ja, har vi ikke brug for i minen. Jeg har brug for sten, det kan godt være. Det der har vi ikke brug for. Har vi? Jord kan vi godt bruge. Nej, det kan vi ikke engang. Okay, vi skal nok. Jeg tror lige, jeg begynder at lave lidt. Jeg tror, jeg begynder at lave en til. Hvad det hedder? Kakkelovn. Eller fønes. Det er ret flot, det der. Jeg skal lige. Så steger vi noget mad. Okay, vi laver lige en til. Så kan få en masse. Sådan der. Okay, nu klapper jeg. Og så når vi er tilbage, så er det færdigt. Når jeg klapper, så er det færdigt. Er I klar? Sådan der. Så har vi jernet og stegen og betongen. Okay. Nu synes jeg, vi skal ned ad mine successful.
Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde det engelsk, men Nå, okay. Jeg kan bare se på min telefon lige nu, at der står... Nogle, der snapper mig hele tiden. Eller ikke mig, men... snapper hinanden og sådan... Ikke den gruppe. Det er meget hyggeligt. De er meget på telefoner i forhold til mig. Jeg har ikke så meget på telefonen. Jeg er mere på PC. Jeg kan også bedst lide PC. Oh my god, nu står... Nu tænder min telefon. Eller ikke sådan tænder. Hvis den bare lige er slukket på slummeragtigt, kan man bare se. Gruppen hedder Cringe-familien. Fordi vi er ret cringe, i hvert fald mig. Så. Og der står bare... der står bare, hvem der har... lavet en snap. Der er så meget Snapchat-snak. Oh shit. Hold det op, det er tæt på. Jeg tror lige, vi sætter lidt cobblestone. Så vi er... Okay, vi skal nok... Ja, okay, godt. Jeg tror lige, vi laver noget armor. Sådan, det er... chestplate. Så laver vi en hjelm. Det var rigtig flot lavet det der. Der er nogle sko. Og så laver jeg nogle bukser. Sådan der. Sådan der. Nu tænker vi... Lad os lige se, hvor flot vi er. Ej, vi er fine. Okay, nu tænker jeg, at vi lige laver en mur, så vi kan komme igennem. Så der er intet vand der. Så er den. Ej, det kan jeg sgu ikke. Okay. Altså, jeg hører sådan en playlist. Så venter jeg bare hele tiden på, den næste sang går i gang. Yes, den her sang, den husker jeg. Okay, jeg vil gerne høre, hvad for en sang der er. Så får jeg lov til det. Det er den, der hedder... I don't wanna live forever. Senere. Så er det Swift. Det er lidt sådan. Den er spillet. Hør. Okay. Hør altså. Så er spillet. Okay. Vi burde rent faktisk... Ej, der er jo lave, der vi tænkte, vi skulle gøre noget med lave. Jeg tænkte, vi skulle putte det i en spand, men det skal vi ikke. Det behøver ikke være hernede. Så lad os lige se, hvor langt vi er nu. Okay, hvis I kan se oppe i venstre hjørne, for lige nu, der hvor der står X, nej, blok. Så kigger jeg på den midterste 11. Og vi er nede på 11. Hvis vi er nede på 11, så er det godt. Fordi vi skal, det dernede Diamonds er, vi skal jo have diamanter. Det er alle, det går alle for, ikke? Men vi skulle nok lige sætte, nu er vi jo blevet lidt bedre, så nu kan vi nok godt sætte zombier til, eller monstre til. Det gør vi lige. Vi sætter det på easy. Ej, vi sætter dem på normal, fordi... Ja. Jeg ved godt, altså, hvorfor... Jeg ved ikke, hvorfor jeg kan bare godt lide at sætte dem på... easy, eller peaceful, fordi jeg vil bare helst ikke dø. Hvis man mister alle sine ting, det er sådan lidt rip, tænker jeg.
Oh shit. Kom så. Yes. Sådan der. Okay. Vi fik vandet væk. Og nu kan vi komme op. Det var ret farligt, det der. Mere lava, tænker jeg. Ellers har jeg bare været her. Jeg har været her. Oh fuck! Nej! Vi er nødt til at gå derned nu. Ej, vi sætter på peaceful nu. Nej! Nej! Ej, jeg kan ikke huske, hvor minen var. Nej! Ej, alle vores ting er væk. Nej! Ej, hvor er minen? Nej! Ej, rip. Jeg er nødt til at finde minen. Seriøst, hvor er den mine? Jeg kan huske, vi kom op af minen herinde. Der er den, okay. Vi går ned nu. Vi skal finde den. Vi skal finde vores ting. Seriøst. Nej, hvor er det rip. Jeg er nødt til at bare være Sonic lige nu. Hold op, vi er hurtige. Jeg kan godt huske, vi var. Nå, ej, det her, vi lige har været. Ej, nu er vi nødt til at... Vi har... Nej. Okay. Jeg må finde en vej op. Det var sgu ikke så smart, det der. Jeg skulle have taget 3 med. Nej, jeg skulle aldrig. Hold op. Nej, hvad gør vi? Altså. Jeg tror bare, jeg er nødt til at stå sådan her. Ja, det tror jeg godt, vi kan klare. Okay. Vi er så tæt på nu. Vi er meget tæt på. Sådan der. Okay, vi er næsten oppe. Nej, vores ting, de er bare væk. Jeg håber virkelig ikke, de er sprunget i luften. Det burde det jo være, men... Det var hernede, jeg gik. Så noget tid lige inde. Nej. Vi har brugt så meget tid på det. Nej. Please, kom nu. Please se vores ting er der. Nej. Ej, jeg havde ikke tænkt på creepers. Det havde jeg godt nok ikke tænkt på. Der har vel lige været. Okay, jeg tror, der var herhen, ja. Der er vores ting. Puha det. Jeg troede lige, at de var væk. Okay. Puha det. Hold det op, jeg er reddet. Vi er reddet. Hold det op. Ej, hvor fedt. Nu tager vi den på easy. Og så ser vi, hvad der sker. Så håber jeg ikke, der er sådan nogle sindssyge creepers igen.
Og en zombie dernede. Det er rigtig godt. Sådan der. Og endnu en. Hvis vi springer i luften igen. Ej, det er bare... Så er vi godt nok uheldige. Ej, jeg tror... Undskyld, fordi jeg er sådan en lille på sætteren på peaceful. Jeg kunne bare ikke lade være. Ej, undskyld. Jeg kan ikke lade være. Jeg er bare ikke næste ting igen. Okay, så jeg får brugt alle mine faktor på det der. Fordi der ikke var noget derhen. Okay. Jeg tror snart vi slutter episoden her. Det var også en spændende episode, synes jeg. Spændende at spille. Meget vild episode, det. Det havde jeg nemlig ikke forventet. Så vi skal først lige op. Og det var der guldet var. Så tager vi bare lige, så vi ikke får brug for det. Det er bare fedt at have. Okay, vi er ikke gået op af her, men det kan man nok godt, fordi man bliver ved med at gå op af. Nej, det kan man nok ikke. Ja, I skal huske at stemme på Bastian fra MGP til MGP, som sikkert er kommet ud. Det har sikkert været det, når den her video er ude, men jeg håber, I har stemt på ham, fordi han går nemlig på min skole. Han går i en klasse med mig. Han er min gode venner. Tror jeg nok. Tror jeg nok. Ja. Hvor er en... Hvor kan man komme op? Det var her, vi var. Okay, skal vi lave parkour-skills? Skal vi lige bruge lidt parkour-skills? Er I klar? Ui! Så er lige det parkour-skills der. Hold op. Jeg er godt nok pro. Shit. Jeg ved ikke, hvorfor det sang lidt der er. Okay, så hører bare en mærke på playlist. Okay. Min storebror kom lige ud, så jeg tror ikke, vi kunne. Det var først, at nemlig var vi går ind. Så shit. I hører ikke den musik, jeg hører. Ved jeg, fordi at det har ikke sat jeg har ikke sat en recorder til. Jeg har sat en recorder til, at den skal bare blive lidt mere. Den skal bare. Jeg skal bare ret gennem sin hjem. Det har jeg også lige nok med. Hvorfor er vi lost in a mine? Jeg dør den her vej, tror jeg nok. Oh my god. Jeg er lige inde på Pokémon. Det er jo vigtigt at lige fange lidt Pokémon hjemme hos mig, ikke? Der er lige en Eevee hjemme hos mig. Jeg kan ikke huske vejen op. Har vi lige gået her? Jeg kan virkelig bare ikke huske vejen. Og her har vi været. Nej. Vi skal finde vejen. Og jeg fangede Eeveen. Yeah. Strange var det bare alligevel. Okay, nu er så. Nu tror jeg i hvert fald, vi caller. Gør vi det? Det gør vi. Okay. Okay. Ja.
Seriøst. Kan vi finde vejen op? Det er ikke den vej. Jeg stopper bare ikke den her recording inden, jeg tror jeg kan se det nede i hjørnet. Højre i hjørnet. Der står at jeg har optaget en halv time. Det ved jeg ikke, om man kan se, men okay. Og jeg tror faktisk, der var episoden her. Og så finder jeg ud af det selv. Nå, vi ses. Det er godt. See you. Hej.